Her har vi den helt nye 2018 Alpina 613 UT. Nogle af de ting, der er sket, er blandt andet den her helt nye dør, som er blevet bredere og har fået et noget større vindue. Giver, ja, ser rigtig fedt ud, synes jeg. Og inde i vognen er der også kommet med noget nyt betræk, som ligner grangivligt det, man godt kunne finde på at købe en sofa med derhjemme, som er meget, meget eksklusivt og lækkert at mærke ved. Rigtig god betræk i stoffet. Og så ellers med alt det her indirekte belysning hele vejen rundt, gør den meget lækker at se på. To meget brede og lange senge. Og her lige indenfor har man simpelthen, hvor man kan hænge sine jakker. Og styringspanel til alle og resten af vognen strømsynsmæssigt. 190 liters køleskab. Virkelig et køleskab med meget plads i. Og så har de så lavet skabe ind over sengene i begge sider. Det er jo ikke noget, der generer, når man sover, og det giver egentlig bare en masse skabsplads. Hen i enden har vi toilettet. Og herude har vi toilettet der, med lidt skabsplads ved siden af. En rigtig lækker håndvask, med godt med skabe igen under. Og så har vi brugskabinen, som virkelig kan bruges, altså hvor der er brusehoved, og man kan også bruge den til et ekstra garderobe og have ting til at hænge. Men noget af det, jeg også er helt vild med den vogn, det er simpelthen alt det lys. Altså, når man kigger op i toppen her med panoramavinduet og den store taglue, det giver altså et rigtig lækkert lysindfald. Meget eksklusiv vogn. Hvis man vil betale, jeg mener det er 10.000 ekstra, så kan man få den med den her cremelæder, som også er rigtig flot. Det kunne også være en mulighed. Godt med køkkenbordsplads. Og igen, skabsplads. Det er der enormt meget af. Og herinde har man lavet et slide-out med TV'et, så den lige kan køres ud. Og på den måde, ja, så kan man TV-tur hænge, hvor man ligger, ser det i sengen, eller vende det rundt og se det hen fra sædegruppen.